Her er de 10 film, som du skal holde øje med i 2025, som jeg glæder mig allermest til at se. På en 10. plads har vi Under stjernerne på himlen. Anders Matthesen og Salomon Stampe som Tommy og Rasmus Seebach er low-key en perfect casting. På en 9. plads har vi Tron Ares. På nummer 8 har vi Mission Impossible 8, The Final Reckoning. Jeg er en kæmpe fan af Michael Jackson, og derfor er hans biopic kaldet Michael på 7. pladsen. På en 6. plads har vi Saw 11. Utroligt nok, så var den 10. Saw-film den bedste i serien, og 5. pladsen går til 28 Years Later. På en 4. plads har vi Pigen med nålen. Den danske film, der er kommet på Oscar-shortlisten for bedste internationale film. 3. pladsen går til Mickey 17, og nummer 2 går til The Monkey. Longlegs-instruktøren Osgood Perkins nye film, baseret på en Stephen King-historie og produceret af James Wan. 3 gyserlegender, der samarbejder på den samme film. Men førstepladsen går til en film, baseret på en af mine yndlingsvideospil og instrueret af en af mine største idoler, David F. Sandberg, nemlig Until Dawn.